Nå, vi skulle i gang med at forbinde alle de her tændinger her. Så jeg starter lige med at sætte jeg skal lige hen og hente mine ting og sager her. Der har lige været en pause i videoen her, så jeg fortsætter. Så jeg tager her ved lampeudtagene, og så kører jeg ned til mine stikkontakter og til mine tændinger. Hernede der har vi jo et pole og korrespondance og en stikkontakt. Herovre der har vi stikkontakt her. Kan vi videre dertil, og så kan vi køre den kan vi køre herned til, og der, nu kører vi herned til, og derfra derned til. Vi skal lige huske, vi har lige en stikkontakt herovre i vores køkken jo, for at opfylde 2 faser igennem køkkenet, så nu har jeg faktisk opfyldt den regel jo, at jeg har min stikkontakt herinde, en stikkontakt, skal jeg bare lige nå fange med en anden fase, så har jeg jo 2 faser igennem min køkken, så er den regel opfyldt. Så har vi lige her, jeg vil lige køre en stikkontakt der, og vi fører den derover til, og det samme her, kan vi køre den herover til de tændinger, der ligger der. Den der kan vi derover til, sådan. Så har jeg alle mine stikkontakter på, og mine tændinger de er sat på. Så er den gruppe faktisk færdig. Det her det var lysgruppe nummer 2, så kigger vi på lysgruppe nummer 3. Og igen, så går vi op og vælger en ledning heroppe, og så skal vi vælge lige en anden farve her, nu for at kende forskel på dem. Så kan vi tage, nu skal jeg lige se, hvad farve var det var, den hernede, den var grøn. Se den næste, den kan vi tage, så kan vi tage en blå, for at vi bedre kan se. Igen, så går vi fra gruppetavlen af. Ja, vi skal selvfølgelig lige have nogle komponenter ind. Vi sætter lige nogle, vi sætter selvfølgelig lige allerførst nogle, noget lys ind, og det kommer her. Vi sætter lige nogle lamper ind her. Det er 25 kvadratmeter her i til de to rum, det passer med 50 kvadratmeter, så det passer med vores lysgruppe 3. Og vi sætter lige en lampeudtager op her, og jeg fjerner lige den, og vi går lige ind og kigger på tilslutningen, og jeg fjerner lige tallet der også, sådan der. Så har vi en lampe der, og vi tager 2 lamper op, bare lige for nemhedens skyld. 2 lamper i det rum her, og igen det næste rum, det er også 25 kvadratmeter, der sætter vi også lige 2 lamper op, her, for nemhedens skyld. Sådan. Så skal vi have nogle tændinger sat ind. Jeg tænker her, vi skal have noget C25 kvadratmeter, og det er jo en stikkontakt per 4 kvadratmeter. Så for at opfylde den regel, så skal vi bruge de her 7 stikkontakter. Så med allerførst, så kan vi sige, jamen jeg vil gerne have et pole til at tænde et lys inde i værelset. Så den sætter jeg på et pole med en stikkontakt, og den sætter jeg lige her, lige indenfor. Og jeg fjerner lige alle de her numre, der sidder på, ellers så kan de godt være lidt irriterende at se på. Og det samme gør det nøjagtigt det samme inde i rum nummer 2 her. Så laver vi lige 2 ens, sådan der. Så det er den første. Så skal jeg bare have placeret 6 stikkontakter yderligere i hver. Og jeg kan vælge, om det er uden afbryder på, eller med afbryder. Så nu vælger jeg bare lige uden afbryder, og jeg sætter dem, og den synes, den har en pæn størrelse her. Og jeg vil gerne have 2, så jeg sætter en her. Jeg fjerner lige flueben der, og jeg fjerner et tal her. Og jeg sætter en ved siden af her. OK. Og så går jeg ned i bunden her. Og der sætter jeg også lige 2. OK. Og jeg sætter 2 her. En mere der. OK. Så nu er jeg oppe på 5. Sætter jeg en her. 6. 7 stikkontakter. Sådan, det samme gør jeg over det rum, der ligger herovre ved siden af. Der kan jeg jo sådan set bare lige tage
lidt eller det, jeg allerede har gjort i forvejen. 1, 2, sådan, og jeg sætter den der, og en ved siden af her. Og så vil jeg gerne have en stikkontakt herovre. Og jeg trykker, som sagt, så trykker jeg på space for at ændre retning på dem. Og jeg skal lige have til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nu har jeg 7 i hver rum. Afslutter lige her. Nu kan jeg forbinde min og jeg bruger den her blå ledning her til at lave min lysgruppe. Og jeg kører ned her til, nu vælger jeg lige denne her med skovstreger, den kobler ind på her, fordi det er lidt nemmere, fordi jeg skal jo ned her, så nu zoomer jeg lige lidt, så jeg lige kan komme ind og fange. Jeg skal jo ind og fange her, der går jeg OK, og så går jeg ned her, og så skal jeg ned og fange den her, den første lampeudtag der, sådan der, så nu kan jeg begynde at zoome lidt. Her, der, og jeg kører derfra derover til, derfra og derover til, sådan der. Så har jeg forbundet alle mine lampeudtag til lysgruppe nummer 3, og den kører jeg herop til min tænding, og den der, den kan jeg køre herover til mine stikkontakter, og det samme her, jeg kører herover til, der, og her, derover til, sådan der, den kører ned til min tænding der, den der kan jeg køre ned der, og der, den kan jeg køre herned, og det samme der, der, sådan der. Nu har jeg forbundet det hele til lysgruppe nummer 3, og det var altså, det var de her 50 kvadratmeter. Så kigger vi på lysgruppe nummer 4, den der ligger derovre, det er det sidste der er tilbage, og der kan I se, vi vil kigge på lysgruppe nummer 4, og jeg hopper herover. Og lysgruppe 4, den, der har jeg jo, der jeg ligger hernede, her den sidste lysgruppe jo. Og det passer jo med, at jeg har 15 kvadratmeter, 15 og 15 og 5 kvadratmeter badeværelse her, så alt i alt 50 kvadratmeter her også. Så det passer meget godt med den sidste lysgruppe. Så hvis vi starter med at sætte nogle lampeudtag op, så jeg har en gang her, der vil jeg gerne have noget lys i gangen, og jeg har et værelse her, og jeg vil have nogle lampeudtag op, og så har jeg, ja, det er jo lidt walk-in closet, må jeg sige sådan, 15 kvadratmeter, det er godt nok et stort rum derhen. Men ellers så har jeg et badeværelse her. Så jeg starter med at sætte nogle lampeudtag op. Jeg vil gerne have nogle lamper op der i gangen her, så jeg tænker, at jeg vil have et lys til at være sådan cirka her et sted. Og jeg igen så sørger lige for, at alt det her tekst, det kommer med. Jeg sætter en op her også, her ved døren her. Og det er jo lige, om det er 3 eller 4, det er jo lidt, jeg vælger bare, det er jo kun princippet i det her, så jeg vælger at sætte 3 lamper op her den her gang her. Yes, og så kan jeg tage værelset herinde, der vil jeg gerne have 2 lamper op. Eller 2 lampeudtaget her, der jo. Det kan jo være, at jeg vil have flere lamper op, jo. Det er i hvert fald de udtager. Og herinde, der kan jeg godt nøjes med 1. Og jeg tænker, at 1 herinde i badeværelset er også fint. Et lampeudtag derinde, der behøver ikke være flere. Yes, så har jeg så sat min lampeudtager. Så vil jeg kigge på mine tændinger. Eller ja, hvad skal tændlyset og sådan noget. Og der kunne jeg godt tænke mig her i gangen, at der vil jeg bruge noget korrespondance, tænker jeg. Så der er, jeg kan lige gøre lidt mindre her.
Jeg tager lige en 0,25 størrelse her. Kosmodance, og den sætter jeg lige herfra, så kan jeg tænde lyset der, når jeg går ind der. Og igen, jeg sætter lige alle de her numre, så de ikke fylder sådan. Og jeg tænker, jeg vil også have en. Ja, hvor skal vi sætte ind? Skal vi sætte ind her? Så de to der, de kan tænde og slukke lyset. Jeg kunne også have den kip op, men nu vælger jeg bare lige at sætte kosmodance der og der. Jeg kan jo godt sætte en krydsning op. Nu har jeg godt nok ikke en krydsning sat på her, så det må blive sådan her. Jeg har nok valgt en kip, hvis det var. Men nu har vi ikke lige de komponenter heroppe i min menu heroppe, så... Men det ville jeg nok have gjort, hvis der var sat en kip op, sådan så jeg kunne tænde der og der og der. Så hvis det var helt korrekt. Så vil jeg gå ind i valserne nu her. Så vil jeg tage en 1-polet. Den er her, og den skal tænde herinde. Så lige inden for døren, der vil jeg selvfølgelig sætte en 1-polet med en stikkontakt på. Så der sætter jeg også lige alle de her, så det ikke sådan. Og det samme med at hvad har jeg nu gang i? Det var ikke det valse der jo. Det var herinde, jeg skulle have en op, ja. OK, her. Den her, skal vi erstatte det igen. Det var ikke derinde. Der er vi færdige med det rum der jo. Der har vi jo sat en op, ja. Sådan. Herinde, ja. Ja, og så vil jeg tænker også, at jeg vil have sat en op, 1-pole til at tænde inde i mit badeværelse. Så den sætter jeg på lige herinde for døren her ved badeværelset her. Den skal tænde, og der er en stikkontakt på jo, så det er så dejligt nemt. Igen, så skal jeg lige have fjernet de her numre her. Sådan. OK. Og jeg tænker, jeg gør det samme herinde i det her walk-in closet, eller ja, opbevaringsrum, eller hvad det er. Yes. Nå, den blev ved med at dolde lidt, den her. Sådan der afslut. Sådan. Så skal jeg have nogle stikkontakter op. Jeg har 15 kvadratmeter, så det er jo 4 stikkontakter. En per 4 kvadratmeter. Jeg har sat en op der, så vil jeg gerne lige have en stikkontakt på. Den er godt nok lige lidt, skal lige afslutte, og så kan jeg lige gøre den lidt større her. Sådan der. Tager den der. Og jeg tænker, at... sådan der. Jeg tænker, at jeg vil have en stikkontakt til at være der. OK. Jeg sætter lige den. Og den der. Sådan der. Så vil jeg have en ved siden af her også. OK. Sådan. Og så er der en der og en der. Så 1, 2, 3, 4. Så er der 4 stikkontakter i hele, og det er så fint i den her. Og her har jeg jo 15 kvadratmeter. Jamen, der skal også være 4. Jeg har en der i forvejen. Og så kan jeg sætte en op herover. En der. OK. Og jeg kan sætte en her ved siden af. OK. Og så kan jeg have en hernede. Der. OK. Så har jeg 4 faktisk i det rum herinde. Herinde, der har jeg jo, der er faktisk nok med 1 stikkontakt i badeværelset. Og det forholder mig bare til. Det behøver ikke mere. Og i det rum her, der sætter jeg lige en op her. Jeg tænker jeg måske en hernede. OK. Og en her. OK. Og en herovre. OK. Sådan. Afslut. Sådan. Nu skal jeg have min lysgruppe. Nu skal jeg have det hele forbundet jo. Så jeg går op og fanger heroppe i min gruppetavle. Det tager jeg altså en